Velkommen til Ølmatchen. De fleste øl er ved at være drukket. Vi har hængt de fleste trøjer til pause i løbet af sommeren, men nu er vi nået til finalen imellem Portugal og Frankrig. Og i den her specielle udgave af Ølmatchen, der har vi placeret Carsten lige i nærheden af Frankrig. Ja, her ved Frankrig går det rigtig godt, og vi håber på snart at kunne tage fat i den første øl, Gunnar. Så er vi jo nået til hjemmeholdet, og der er jo lidt forvirring her, fordi det foregår i Frankrig, men det er faktisk Portugal, der er hjemmehold. Er det ikke rigtigt, Carsten? Ja, Gunnar, det er rigtigt. Vi starter med hjemmeholdet, og hjemmeholdet er jo Portugal. Og det, vi har fået fat i her, det er en Sagres Cerveja, som jeg lige prøver at smage her. Skål. Det er en pilsner type, den er meget frisk. Lidt, næsten ingen krop. Der er ikke så meget gods i den, kan jeg vist udmærket sige. Den er sådan, som de fleste portugisiske øl faktisk, så er den rigtig god, når der er 28 grader, og man sidder i poolen, og alting går godt. Men når solen så er væk, bum, så står man med en halvdårlig øl. Og det er desværre en af to store ølmærker i Portugal, så der er egentlig ikke så meget hent der. Den er fin nok, der er 28 grader solskin, men ellers så ser det ikke så godt ud for Portugal. Vi hørte, at Portugal hjemmehold, de havde en øl, der passede 28 grader. Det passer faktisk nogenlunde med vejrudsigten, men Carsten, er du klar med en fransk øl? Vi har snakket rigtig meget om den her Birdegard. Nu har vi endelig fået fat i en Shenline Birdegard fra Brasserie Van Dijk, og den vil jeg nu smage på. Skål. Mm. Malt sød, men fylder rigtig meget. Den har en fantastisk duft. Og lidt lige en snært af syrlighed, som den her Birdegard-type jo skal have. Jeg synes faktisk, det er en rigtig glimrende øl, den her. Den smager, det er en rigtig madøl, og Brasserie Van Dijk har simpelthen taget en gammel fransk bondetradition og genopdaget den. Den er rigtig, rigtig glimrende, den her. Det må man sige. Skål. Hvis vi ser på det sportslige, så har Portugal nu endelig vundet en regulær kamp i det var semifinalen, som de vandt over Wales 2-0. Så man kan sige, at nu er de i finalen og har faktisk vundet en kamp. Modstanderen Wales var ikke helt så stærk som Frankrigs modstander Tyskland. Frankrig banker dem med 2-0. Tyskerne spiller rigtig, rigtig godt, men deres problem er, at de ikke får stoppet nogle mål ind. Og alligevel så vinder Frankrig. Jeg synes, på det sportslige, der har Frankrig taktisk og spillermaterialemæssigt en overhånd. Og hvis vi kan have en lille ekstra vægt på det hold, så vil jeg sige, at det er Frankrig. Jeg har taget en gryde med, der er ikke noget i, men franskmændene, de er helt exceptionelt dygtige til at lave mad. Bocuse d'Or er jo en fransk konkurrence, det er verdens fineste kokkonkurrence. Når det kommer til mad, så er Frankrig foran. Portugal ligger en lille smule vægt mere over på den franske side. Men hvad siger du, Carsten, med øl, mad og det hele? Ja, og det er jo rigtigt nok. Altså, den franske kultur omkring det her med øl er en helt anden omkring maden også specielt. Den franske øl er bedst. Klart bedst. Den her franske bondetradition omkring den her øl er helt fantastisk. Den er kommet frem igen, så det er faktisk en gruppe franskmænd med oprør og revolution, høgetyve i hænderne over for en forholdsvis dårlig portugisisk pilsner. Sejren til Frankrig bliver klar, og det bliver den på 2 eller 3-0, Gunnar. Hvad siger du til det? 2 eller 3-0? Jeg er enig i, at vægten nok ligger over i Frankrig. 2-0, 3-0. Jeg synes, vi skal skyde en fest i gang i Frankrig og sige 3-0 til Frankrig over Portugal, så det bliver 0-3 til Frankrig over Portugal.